lige bukserne på. Jeg kunne ikke lige se det morgen. Det kan jeg fandme godt forstå. Vi skal videre. Ja, vi skal videre i verden. Ja, vi må drage videre. Kom on. Kom on. Come on. Jeg falder. Men kugler. Fanden var jeg pis. Jeg tror lige, vi går herind. Smut lige, jeg skal lige pisse. Det er alt, vi stager ikke. Nu videre. Det er godt, der kommer en MGP. Jamen, nu på vores klasse laver MGP. Jeg skal stille op. Hvad har man gaven? Hvad er gaven? Det er på mandag. De skal finde en gave. Fedt. Det skal jeg klare dig. Rasmus, nu skulle lige synge lidt for publikum, Ras. Okay, Vis dem, hvem der er boss. Boss! Nå, okay. Klasse. Hun havde en kussemakkerhus. En husmakkerdask. Hun havde en opvask. Nu gider jeg ikke mere. Ej, det kan jeg godt forstå. Nu smutter jeg. Men en ting. Det var dejligt, du filmede mig pis. 20 kroner. 20 kroner, jeg har 20 kroner.